Jeg hedder Martin Bendix Rasmussen. Nogle kalder mig Grejt. Og det er... Det er mest skovner, som man siger. Så lige og får mig en smøger. Men for at komme til sagen, så vil jeg lige give et commentary. Commentator spore på en vild rund, jeg lavede. 125 mushertz. 125 hertz på musen, du ved, 8 ms responstid. Jeg lavede noget god deal flæk. Der var et par smokes. Sådan er det jo. Jeg så dem ikke. Så var manden. Røg ned. Men start lige her. Så først er jeg midten på det Dikashi Bang One Shot. Der var den første. Det var jo P'en. Ses. Så hopper jeg mod B. Fordi Mason siger, hey B, de kommer sidste runde. Okay. Så jeg ham dernede. Bang. One Shot. Det gad da ikke det pis. Så er der mate, der ligger en smoke her. Jeg er ligeglad, fordi jeg ved, jeg er kongen. Hopper ned. Ses. Bang. Der røg du. Ja. Så går der en masse tid der, hvor jeg tænker, okay, de er helt sikkert. Men de trækker jo tilbage, kan vi se der på The X-Ray. Så kan jeg ikke lige få slået det frem, det er lige meget jo. Hvad sker der her? Bang, jeg sidder der og venter. Ikke så meget. Løber jeg imod A. Laver noget helt forfærdeligt aim-lort her. Men ja, det får I at se. Og... Bum. Tror jeg er verdensmand, det er jeg ikke. Tror jeg Deacon? Tror jeg er noget? Det er jeg ikke. Rammer jeg ikke en fisse der? Fy for helvede. Rammer heller ikke noget med mit AK-spray. Det er forfærdeligt. Der er jo mange sagt slet spillet, men bare roligt. Jeg lavede jo 3 one-shots inden, så det er jo lige meget. Jeg laver bare det her til slut med. Ses. Og lige The Meat Cleaver. See you. Nå, det var så det. Er det godt, ikke? God aften. Og det er fra også min fødselsdag, så... Ses.